Have Backstage var med i den fyldte dansesal i Roskilde, hvor en gruppe hjertebørn trænede op til Børnehjertefondens legatuddeling 2012. Her skal de optræde for hendes kongelige højhed, kronprinsesse Mary. Dansetræneren Jesper fortæller her om arbejdet med at træne hjertebørn. Det er en fantastisk mulighed at få lov til at give lidt af noget glæde og noget entusiasme og nogle oplevelser, som jeg er vant til at tage sådan helt for givet, kvad det jeg laver, men at kunne give det til nogen, der ikke har prøvet det før på samme måde. Det synes jeg er rigtig sjovt. Jeg synes, der er nogen, der konsekvent er ret stærkt indstillet på, at det her skal blive sejt og fedt, og det skal blive en fed oplevelse. Og så er der også nogen, der måske sådan lidt tænker, jamen jeg er syg, og måske er blevet pakket lidt ind i vand. Det er måske ikke hjemmefra, men af venner, kammerater og familie. Og de skal også hives lidt op, fordi det er okay at være syg, men det er ikke okay at bruge det som en undskyldning for ikke at blive god. Hvis man vil være god, så kan man blive det. Jeg er derinde til at gå en hiphop, men så går jeg også til to slags sporter mere. Jeg er faktisk ræ. Jeg danser ballet. Er det noget med, der er noget med jeres hjerte? Ikke rigtigt med mit, men med hans. Det har fået for højt blodtryk engang. Men det er lige blevet vågnet for et år siden. Der er også noget med mit mere hjerte, men vi ved ikke helt, om det er noget. Det er fordi, at når jeg løber, så bliver jeg meget hurtigt forpustet. Jeg har kun været på sygehuset en gang og skulle sove der. Jeg har prøvet at sove på sygehuset på Nykøen. Nej, på Rigshospitalet mange gange. Jamen, jeg synes, jeg tillagde rigtig meget tankevirksomhed i starten, især inden træningerne. Du ved, man er, hvordan ser de ud? Er de anderledes? Har de blå læber? Er de 1 meter høje? Hvordan er de påvirket af hele deres situation? Og jeg synes faktisk, at jeg skal virkelig tænke meget over, at de rent faktisk er syge. Og tænke på, at de skal lige have lidt ekstra pauser, eller skal tages på en bestemt måde. Fordi de er ikke som andre børn, uanset hvordan vi vender og drejer det. Det er de ikke. Læg også meget vægt på, at vi ikke gør dem for specielle. Jeg tror, at hvis man er syg, vil man jo gerne glemme det. Så jeg gør også meget af bare at køre på og næsten snakke til dem, som jeg vil gøre til normale professionelle dansere. Og det fornemmer jeg også, kan man sige, sådan i dag, sådan udviklingen i teamen, det er, at vi har det sjovt, men jeg stiller krav til dem i en børnehøjde. Hjertebørn danser for livet har premiere den 10. juni i Horsens Kunstmuseum under overværelse af hendes kongelige højhed, kronprinsesse Mary. Børnehjertefondens performance team er et ambitiøst dansehold for børn med medfødte hjertefejl. Den 10. juni danser de for første gang, når Børnefonden uddeler deres årlige forskningslegater på Horsens Kunstmuseum. Med deltagelse af hendes kongelige højhed, kronprinsesse Mary.